Programmet præsenteres af Oddset. PC, vi er gået ind i et nyt år, det betyder også, at vi vil tage hul på et åbent vindue. Hvad forventer du af det vindue, der kommer nu? Jamen, jeg vil gerne starte med at sige, at som udgangspunkt, så er vi jo ret tilfredse med den gruppe, vi har. Vi har 27 spillere, så hvis vi skal gøre noget, så skal det være den helt rigtige mulighed, som kan forstærke holdet fra toppen. Vi har allerede fået Mikkel Rask ind her fra den nye sæson. Hvordan spår du ellers, at vinduet kommer til at være? Jamen, altså, vi vil være opmærksomme, og vi kan heller ikke udelukke, at der er afgang fra vores trup. Som regel så er der en eller anden form for interesse. Lige nu er der ikke noget af konkret art, men vi vil være opmærksomme, og vi vil være klar til at slå til, hvis den mulighed, som vi synes kan rykke holdet i den rigtige retning, ligger foran os. Udover Rask, så skrev vi også for nylig under med talentet Kasper Lunding. Hvad ligger til grund for den aftale? Jamen, Kasper Lunding er en af de unge spillere, der har gjort det rigtig, rigtig flot, og det var helt på sin plads, at han fik forlænget sin aftale. Helt klart en spiller til fremtiden, som allerede nu er med i Superligans træning indimellem. Med den nye turneringsstruktur betyder det også, at vi går ind i mesterskabsslutspil og nedrykningsspil. Forventer du, at det her vindue kommer til at blive anderledes end de tidligere? Nej, altså, ja, der er jo, man kan jo vælge at anskue på flere måder. Altså, vi er som udgangspunkt tilfredse med vores trup. Selvfølgelig kigger vi efter, om vi kan forstærke den. Og også opmærksom på markedet generelt. Men om strukturen lige får nogen betydning, det har jeg svært ved at lade mig påvirke af et eller andet sted. Men man ved aldrig, vi skal også kigge på, hvad gør de andre. Og det vil vi selvfølgelig også holde skarpt øje med. Programmet blev præsenteret af Oddset.